Hej, jeg synes lige, I skulle se, hvordan min dagligdag den forløber. Det her, det er noget, jeg laver det meste af sommerhalvåret. Udelukkende. Og slå græs på fodboldbanen. Her, der ser vi Ringe Stadion. Det er et ret stort område at slå græs på. Det tager 2,5-3 timer rundt regnet med det hele. Så. Det her, det er en John Deere. En godt 100 hestes traktor. Med målløfter på. Det er den der. Så er jeg fri for at stå ud og flytte målene manuelt. Så det er bare med håndkraft. Med hydraulik. I stedet for håndkraft. Det er en kæmpe hjælp. Og efterhængt har vi en Trimax 6 meter rotorklipper. Det er en neozelandsk produceret maskine. En rigtig, rigtig robust og gå mod i maskinen. Laver faktisk også et rigtig pænt stykke klipperarbejde, når sådan kigger. Det er nærmest ligesom en green. I dag kan vi så også se, hvor vi når til, fordi der er god vækst i græsset lige i øjeblikket. Så det når at hivle og bliver lidt langt, inden man kommer over det. Det er det ene klippebord med trykruller. Det er faktisk også en kæmpe fordel med de ruller der, fordi at for hver gang man kører over brøndsvandet, så giver det lige sådan en trumling af banen til lige med. Så man får et rigtig fint slutresultat. Som du kan høre, så er der gang i maskineriet lige i øjeblikket. Det vil sige, at PTO'en den er slået til. Der er så en PTO-aksel ud til hver fløj, drivaksel ud til hver fløj. Så har vi sat nogle specielle græsdæk på traktoren, fordi at det gælder om at lave så lidt trykskade som muligt og spor som muligt. Så det er sådan en speciel dæk, vi har på. Og den er jo selvfølgelig firehjulstrukket traktoren. Så alt i alt er den faktisk rigtig, rigtig godt kørende med det køretøj her. Det firehjulstræk, det er også en vigtig en vigtig ting at have, når man kører på sprænter og den slags ting, der skal slås, så har man ekstra godt fat. Ja, men lad os prøve at hoppe ind og tage en tur. Nu skal vi så prøve at se, om jeg kan filme samtidig med at styre alt det her, men bære over med mig, hvis det ryster lidt, eller det er lidt forstyrrende. Lukker vi lige døren, du. Ja, men som sagt er maskinen allerede i gang. Jeg har koblet PTO'en til. Det er den der. Og her har vi så gashåndtaget. Og her har vi nogle hydraulikhåndtag. Og her har vi så selve styreboksen til klipperen. Det er til op og ned af fløjene. Og der er en lås på, så man ikke kan. Så man ikke bare pludselig låser op af sig selv. Og her har vi så gearstangen. Og her har vi målløfterhåndtaget. Det er også på hydraulik. Når den bliver trukket tilbage, så kører selve gaflen, eller selve hele aggregatet op og ned. Og når man trækker håndtaget til en af siderne, så kører selve gaflen til op og ned. Og det er det, man skal bruge, når man har fat i målene. Så er der lige hævet op, og så trækker den tilbage. Men vi er jo stille i rettet, så det passer. Og håndbremsen er sluppet. Nu står fremadgående gear. Og vi er i gear 2, ser det ud til. Anden gear. Ja. Og
her, der har vi det, der står, hvor der står 290, det er PTU-omdrejningerne. Vi skal have den op på, når vi kører og slår græs, skal vi have den op på 540 der omkring. Så jeg prøver at give noget gas. Sådan, det er måske lige i toppen der omkring, starter vi ud. Og den står i fremadgående gear. Så skal vi lige have zoomet ud igen. Here we go. Yeah. Og der er fri bane. Der er ikke nogen børn eller andre løse hunde og genstande, der står i vejen. Så det tror vi er klar til at køre. Så kører vi. Se, den er så, nu vi kører frem, så er den sunket lidt i omdrejninger. Den er på 510, så vi giver den lige lidt mere kul. Således. Og så er det også bare at køre frem og tilbage og frem og tilbage. Nogle gange kan det godt være lidt ensformet, men det er sådan. Når vejret er fint, som det er i dag, og der er noget godt musik i radioen, og så er det ligesom så går dagen jo lidt nemmere. Så hernede, der kommer vi ud på noget, jeg kalder forlandet, og det er det, jeg så kører og vender på. Sådan. Så prøver at opnå så fuld bredde som muligt. Jeg kører altid med lidt overlap, fordi at ellers er der jo større risiko for, at man misser noget. Men sådan ser det ud. Hvis man kigger bagud samtidig, når vi kører. Ja, det hopper lidt, men det er sgu lidt svært at styre. Med alle disse funktioner på en gang. Så kommer vi op til den anden ende igen. Og foran den der vender jeg kører tilbage, og så når jeg så har taget sådan to skår, så vender jeg lige ud og tager og flytter målene med målløfteren. Så har jeg noget plads at gøre med nemlig. Rundt, så sætter jeg lige et lavere gear, fordi at, ellers så går det lige stærkt nok til, at jeg kan nå at følge med, når jeg samtidig skal filme. Sådan. Så vender jeg over der. Så er det nogle gange, man skal have tungen lige i munden, fordi man skal jo afpasse afstanden rigtigt. Her der skal jeg lige finde ud af, hvordan sådan jeg holder mit apparat rigtigt, og så samtidig betjener selvfølgelig. Men jeg prøver. Lige løfter gaflen, får fat i overliggeren på målet. Sådan. Og så skal jeg lige skifte igen. Så bakker vi. Så trækker vi simpelthen målet. Og samtidig med at jeg trækker målet, der skal jeg også holde øje med min klipper bagud, og der kigger jeg som regel i spejlet derop. Fordi hvis man kommer til at dreje for meget til en af siderne, så sakser den simpelthen lige pludselig, og så har man jo et problem. Så nu sænker jeg lige igen. Åh, skal lige passe på ikke at få meget fat i nettet der. Det kan vi jo godt ødelægge. Tilbage til et andet træk, det man ned her og vender over igen, og så tager det der 11-mandsmål der. Det er et lidt større mål, det er faktisk den største måltype vi har. Så nu skal jeg også lige se om jeg kan fange. Jo, det gik. Så bakker vi lige en gang. Så kigger vi lige i spejlet og ser, hvordan klipperen den arter sig. Får den lige rettet op. Sådan, ja.
og så ned med gaflen igen. Så kigger man lige bagen en gang, hvordan det retter sig. Yes. Lige bane. Sådan. Og så kan vi godt sætte i et højere gear igen. Jeg kan faktisk, hvis jeg skal være lidt grov, så kan jeg faktisk godt køre noget, der ligner en 12-13 km i timen, samtidig med at slå græs. Så skal det selvfølgelig ikke være så højt som her, fordi at, hvis jeg gør det, så bliver det jo bare reddet af. Det bliver ikke så pænt at arbejde ved efterlader. Så i øjeblikket, der kører jeg om 9,5 km i timen, ser det ud til. Så vender jeg rundt. Og for at begynde at tage det, jeg efterlod her. Det kan jeg ikke nå at tage i en arbejdsgang, så der er jeg nødt til at køre op og så ned. Så her, der kan vi faktisk godt ligne en skive til, så den får tredje gear. Og der er vi oppe og ringe på 11 km i timen, ser det ud til. Ting at holde øje med, men nu kan jeg jo efterhånden det her på ryggraden jo så. Så det er næsten second nature, men i starten, der er der meget at sætte sig ind i. Vi kommer relativt tæt på, hvis vi lige forstår og styrer rigtig tæt, så kan man komme relativt tæt på, hvis vi klipper ind til genstand og sådan ting. En bænk. Det er sådan en jernbænk. Den er hamrende tung, og jeg er jo ganske doven af natur, så jeg gider ikke stå ud og slæbe på den og få dårlig ryg og alt muligt. Så derfor så har jeg fundet ud af, hvordan man nemmest kommer om med det. Det er altså ikke at køre hen over den, men det er simpelthen at skubbe den med klipperen. Der skal man lige slå en sløjfe også for at komme rigtig for. Det er ret vigtigt at være lige på, når man laver det nummer. For ellers så bliver det skævt, og så bliver det noget værre noget. Så. Der. Sådan du. Og så kan man lige med trumlen, det er lidt svært at se herfra, men så kan man lige skubbe den en gang. Så. Går den tilbage. Så står den på et klippet areal. Ganske smart, synes jeg selv. Så.
hopper til den her. Slår gassen fra. Kobler PTO'en fra. Sådan. Så skal jeg lige have monteret rettet. Og så kan jeg lige i kort træk vise jer, hvordan man hæver klipperen. Så kan vi lige gå ud bagefter og se, hvordan, hvad det er for noget, der klipper selve græsset. Men der hæver vi ganske enkelt bare på de her kontakter her. Og det her, det er så til den venstre fløj, så den går op der. Sådan, den låser der, og så kommer en anden fløj op. Og nu skal jeg lige vride mig lidt mere, det kan godt være svært. Sådan, og den kommer op der. Sådan, og sådan værste. Sådan. Så går vi lige ud og kigger på maskineriet. Her har vi så selve rotorsystemet, rotorklippesystemet. Det er meget, meget simpelt og meget, meget robust. Det er simpelthen bare sådan en lille kniv her, som hængslet på en bold her, på sådan en bar her. Og de spinder meget hurtigt rundt, og det er en af grundene til, at de kan klippe så pænt, det er fordi, det er hastigheden også, der gør det. Og der er så fire af den slags på hver af de store fløje her, og tre på den bæreste. Har vi så her. Samme princip. Et meget, meget robust, simpelt princip faktisk. Og der inde i kassen her, der er så selve de spindler, kassens spindel, den der sidder og driver selve kniven. Det er noget gearkassesystem, som sidder heroppe. Og der sidder så en remskive op i, og så er der et kildremstræk fra den gearmotor der, og så er der sidder nogle kildrem, der så trækker den. Så det er meget, meget simpelt at servicere. Det du ser der, i midten der, du kan zoome en gang, det er selve låsen, eller udløseren. Og der kan du så se, at der sidder den ene låsbold. Og det er så tilsvarende i den anden side der. Og der har du også en til den bæreste her, der sidder låsen der også. Og den bliver simpelthen udløst hydraulisk indenfra. Så alt i alt ganske, ganske smart. Ganske, ganske smart. Så. Ja. Men jeg synes lige, I skulle se, hvad min hverdag består af. Og det er så noget af det. Og det er... Jeg kan faktisk skide godt lide at køre mine maskiner. Så det passer mig glimrende. Tak fordi I kiggede med.